Hej, jeg hedder Lene. Jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Nu skal vi sy en smart taske. Bæltetasker har fået sin renaissance, og det er faktisk alle, der kan være med her i at sy sådan en sjov lille taske. Jeg går ud fra minikrea-mønstret på denne her bæltetaske, og jeg har på forhånd klippet de forskellige dele ud. Mønstret tegner man op, og det er inklusiv sømmerum, så når man klipper det, klipper man lige efter papiret. Det står et bagstykke og et forstykke. Og det øverste forstykke, her kommer der en lynlås, så er der en top og nogle sidestykker. Vi skal have en inderlomme i, og vi skal have en smart lynlås i, og noget gjordbånd og et spænde. På forhånd har jeg lige dekoreret mit forstykke her med et fint lille mærke, og der er jo bare frit slag for at lave sjov og ballade på sådan en taske. Denne her udgave er klippet i et kvilted stykke stof, det vil sige, at vi har foret her allerede. Så i denne her udgave er der ikke klippet for til tasken. Nå, lad os gå i gang. Vi skal have sådan en nylongjorde på, og jeg synes, den skal lige pæppes lidt op. Det her det er sådan en sort nylongjorde, og jeg vil gerne have sådan et flot bånd sat på, så den lige får en effekt i båndet. Så jeg har trådet min maskine her med en matchende bordeaux-rød farve. Og så har jeg sat min smalkantefod på. Det er en trykfod, hvor jeg har sådan et lille styr her, så jeg kan styre båndet opad. Og så har jeg brugt min magnet til at holde styr på kanten af båndet her i venstre side. Jeg placerer det sorte bånd op af min magnet her, og så skal det farvede bånd ligge op af linealen. Så skal jeg sænke trykfoden, og så skal jeg rykke min nål til venstre, så den lige får fat i båndet. Sådan der. Og så er vi klar til at sy med en almindelig ligeudstæng. Og så er vi klar til at sy hen langs med båndet. Og på den måde her får jeg en fuldstændig ensartet linje. Nu nærmer vi os slutningen. Og så er det simpelthen lige at vende kajakken hernede i bunden. Stopper lige med nålen nede. Og så kører jeg lige tværs over, så jeg kan komme ned på den anden side. Og så er vi klar til at køre den lange tur igen. Så fik jeg produceret min nye smarte gjorde her med ekstra effekt på. Så er den klar til senere brug. Så skal der en lille inderlomme i bæltetasken, og den er lavet som sådan en lille dobbelt lomme, så alle sømmerummene bliver skjulte. Og jeg starter lige med at folde den. Der er et par foldemærker her, og lægger den ret mod ret. Jeg har foldet lommen, og nu skal jeg sy ned her, og så hen til min markering her. Syr med almindelig lige ud og med en centimeter sømmerum. Stopper med nålen nede. Og så skal jeg hen til min markering, som jeg har klippet et lille hak her. Det er den markering, der også er på mønstret. Og det samme her på den anden side. Starter jeg ved markeringen. Vender i hjørnet, og så op til foldekanten. Så skal jeg lige stryge sømmerummene ind her. Jeg klipper lige hjørnet af hernede ved foldekanten, så jeg har mulighed for at flække mit sømmerum. Og jeg skal have sømmen presset fra hinanden her, hvor vi skal vende det hele igennem.
sådan her. Og nu klipper jeg de andre hjørner ned, men jeg venter altså til, jeg har strøget. Det er meget nemmere at stryge et helt sømmerum ned end sådan en smal kant. Klip hjørnerne tæt til din syning, hvor du har vendt. Og så skal vi lige have vendt lommen rundt. Tommeltotten ind i bunden og pegefingeren ned her sådan. Og så vender jeg rundt, og på den måde får jeg et fint og spids hjørne med det samme. Så tommeltotten ind i hjørnet, pegefingeren på, del sømmerummene, så de ligger rigtigt, når man vender hjørnet. Så får vi nogle pæne, skarpe hjørner. Sådan her. Og så presser vi lige vores åbning til. Så har vi nu en dobbelt lomme her, som giver en lidt mere stabil og forstærket lomme. Og når man putter noget ned i lommen, så er der ikke nogen travlekanter eller noget, der sidder og flander væk. Og lommen bliver så monteret her indvendigt på bagstykket. Fordi vi har valgt en løsning, hvor der ikke kommer for i, så vil lommens stikning blive synlig her udvendigt på bagsiden af bæltetasken. Jeg placerer her lommen på midten. Her er toppen af tasken, og åbningen af vores hul, vi har vendt lommen igennem, kommer ned efter. Og så lige et par nåle i, så vi har styr på den. Sådan der. Og så skal vi have lommen sydt på de tre sider her, så vi kan få noget ned i lommen her. Og det er simpelthen med en smal stikning, kun lige et par millimeter inde. Hernede i bunden skal vi være sikre på, at vi får lukket det hul, vi har vendt igennem. Og når jeg syr op her, så sørger jeg lige for at stramme bagstykket ud, at jeg ikke kommer til at lave sådan en fold, at det hele ligger fuldstændig glat. Sådan her. Så har vi vores indvendige lomme klar i tasken. Og det betyder, at vi har fået sådan en stikning rundt her udvendigt på bagstykken af tasken. Nu skal vi have monteret vores lynlås. Og jeg er så vild med denne her fine lynlås med den flotte afslutning. Men den er ikke helt lang nok. Så nu vil jeg vise jer, hvordan man kan forlænge lynlåsen. Åbningen i lynlåsen er rigeligt stor til tasken. Men vi mangler altså lige lidt i hver ende her. Så jeg har klippet sådan nogle små stykker stof, som matcher bredden af lynlåsen. Og dem syr jeg så på sådan her ret mod ret herhenover, så vi får lynlåsen forlænget i begge ender. Jeg lægger lynlåsen ret mod ret på mit stof, og det er faktisk smart at sy for lynlåsens side, så vi ikke ubevidst kommer til at sy ned i metallet her. Og så kører jeg simpelthen bare tværs henover her. Sådan her, så har vi en fin forlængelse af lynlåsen i enden her, og det samme heroppe, ret mod ret. Jeg lukker lige lynlåsen op, fordi den her perle fylder ret meget. Sådan der. Så har vi lynlåsen lukket af i begge sider, og den har en længde til at passe ind i tasken her. Så er jeg klar til at sy min lynlås på, og den skal syes på ret mod ret.
og jeg har monteret lynlåstrykfoden. Og når jeg syr lynlåsen på, så er jeg lige nødt til at flytte skyderen væk igen, fordi den her perle fylder rigtig meget. Og så kører jeg så lynlåstrykfoden ligger tæt op ad tænderne. Kører lige skyderen på plads igen. Jeg er nødt til lige at få trykfoden op. Sådan der. Så har vi lynlåsen syet på. Sådan her. Og vi skal have den øverste del af forstykket monteret. Det er den lange, smalle del her. Sådan der, vi skal have placeret det lige i begge sider. Og på samme måde her på den øverste side af lynlåsen. Og her er igen nødt til lige at flytte skyderen, så jeg holder lige med nålen nede, løfter trykfoden og trækker skyderen hen forbi det punkt her. Sådan der. Så har vi fået lynlåsen sat her ind imellem. Og vi har vores forlængelsestykker med ind i sømmen her. Og så er vi klar til at lave en pyntestikning på hver side af lynlåsen. Så er vi klar til at sy pyntestikningen på hver side af lynlåsen. Og jeg har flyttet min lynlåstrykfod til højre side. Og så stikker jeg, så vi kan få holdt sømmerummet nede her. Og jeg syr simpelthen en kantstikning hen for at holde sømmerummet nede. Og hvis der er nogle steder, dit sømmerum vil titte ud, så klip det lige til, så vi er sikre på, at det her kviltede stof, det gemmer sig inde bag ved lynlåsbåndet. Og vi tager en tur til på den anden side af lynlåsen. Så har vi fået lynlåsen flot syet ind her, og vi har den fine effekt med perlen, og alligevel fint lukket af i siderne her. Så er vi klar til at finde nogle sidestykker frem. Så skal vi have monteret sidestykkerne her på hver side af forstykket, og de skal simpelthen syes på ret mod ret, sådan her. Husk, når det er sådan noget med vinkler her, man skal sy sammen, at sømmerummet jo altså starter en centimeter inde, så vi skal ikke have de to kanter her til at passe. Hvis jeg startede her med at sy, så ville jeg få et meget skæv opstart. Så det er altså en centimeter inde det her, stofferne de skal mødes, og sømmerummet starter. Så kom der et sidestykke på her, og vi har en fin overgang her i vores bue. Og vi skal have den anden side på samme måde. Undervejs, når jeg syr sømmene, så laver jeg lige her en zigzag ud over kanterne, så vi får travlerne lukket af. Det kunne også gøres på en overlocker. Så laver vi lige en pyntestikning for at holde sømmene her på samme måde, som da vi syede ved lynlåsen. Så skal vi have vores topstykke syet på hele vores forstykke. Og der er en markering her på topstykket, som skal være lige over vores sammensyning. Så det er det, vi placerer ud fra. Så hakket, jeg har her, placerer jeg lige på min sammensyning.
og så starter jeg her. Og så skal vi sy tværs henover. Rundingen kan godt være lidt en udfordring. Der skal ligesom holdes lidt til rundt i hjørnerne her. Det kan være en god idé at stoppe med nålen ned ind imellem og ligesom lade stoffet få lov at runde med rundt. Og jeg tager lige fat herover i den modsatte side, så jeg har styr på, at stofferne følges ad hele vejen over til min næste markering. Så kom toppen på, det der giver toppen af bæltetasken. Den bliver zigzagget, og så skal den også lige have en stikning. Så fik jeg lavet en stikning på mit topstykke, og jeg lavede den op på topstykken. Det kommer til at give ligesom fasongen på tasken. Nu skal vi have monteret vores stropper her. Og jeg har den lange på 65 cm i denne her side, og den korte på 35 her i denne her side. Og dem sætter jeg lige fast, så jeg ved, at jeg har styr på den, når jeg nu skal sy den sammen med bagstykket lige om lidt. Har vi styr på de lange stropper, og jeg syede dem selvfølgelig på ret mod ret, så båndet kommer frem her. Så skal vi have bagstykket på, men det er vigtigt at huske lige at åbne lynlåsen først, så vi har et hul at vende igennem, for nu skal vi sy hele vejen rundt om tasken. Så bagstykket skal på, og så skal vi have syet hele vejen rundt i kanten på tasken. Jeg har startet her midt i stroppen og skal nu sy ned over. Og når vi skal forbi her vores sammenføjning af topstyk og forstyk, skal vi lige være sikre på, at vi kommer ind og får fat i sømmerummet her. Afslutningen har syet hele vejen rundt om tasken og kommer nu om her, hvor jeg startede. Så vi har syet hele vejen rundt her. Og nu skal vi have vendt og se, om det ser ordentligt ud. Så kommer stropperne her, og må ikke vi er ved at have noget, der ligner en bæltetaske. Sådan der. Man kan gå ind og klippe sømmerummet lidt ned. Der er noget, der sådan lige strammer lidt her i rundingerne. Og så samtidig skal vi have givet hele den søm her en zigzag. Inden vi til sidst skal have monteret spænderne. Så er vi klar til at montere vores klikspænde. Og jeg tager den lille ende her og monterer på vores 35 cm ende. Vi skal bare have den ind igennem og have syet fast. Har bare en lille ende her, og så laver vi en stikning tværs over, så den bliver holdt fast. Sådan her. Og den modsatte ende kan vi så trække ind, så den kan regulere. Og den modsatte spænde monterer vi her. Jeg putter den ind her forrest, og så bagom her. På den måde kommer den til at låse, når vi trækker i spændet. For lige at lave en sikring af, at spændet ikke kan rende ud af stroppen, så laver jeg lige et ombuk her. Et kraftigt ombuk. Og når jeg er oppe på sådan en høj kant, så bruger jeg min vippedippe, så jeg kan sy lige fra starten af båndet her. Lægger vippedippen ind bagved. Og på den måde kan jeg sy her hen igennem båndet, selvom det er ret tykt.
og jeg får skabt en ende, som ikke kan rende ud af mit spænde. Og så har vi muligheden for at regulere afhængig af, om bæltetasken skal sidde, som vi gjorde i 80'erne, rundt om maven, eller som vi gør i et helt andet årti, på denne her måde. Rigtig god fornøjelse med at sy din bæltetaske.